Hej, mit navn er Amanda Louise. Jeg er fysioterapeut og personlig træner, og jeg hjælper dig i gang med at bevæge din krop på en måde, som føles overskuelig og nem at gå til. Hvis det lyder som noget for dig, så husk at like den her video, og husk at abonnere på min kanal, så du altid får besked, når der kommer nye videoer. I den her video vil jeg vise dig tre strækøvelser, som sætter de to store, dybe hoftebøjer, psoas og iliacus, på stræk. Som sagt, så er psoas og iliacus hoftebøjer, det er de dybe hoftebøjer, som udspringer fra indersiden af hofteskålen og fra de nederste dele af din rygsøjle. Og det er ofte dem, som bliver spændte, stramme, ømme, og som kan give os problemer med sådan noget som smerter i lænden, eller smerter indimellem på forsiden af hoften, eller på indersiden af hofteskålen. Og når vi sætter de her muskler på stræk, jamen, så får vi altså udspændt dem. Jeg vil dog huske dig på, at det kan ofte være, at de her muskler egentlig ikke er stramme, men i stedet for er svage og mangler styrke. Hvis det er tilfældet, så kan du se den her video, hvor jeg viser dig et fuldt træningsprogram, der arbejder med alle de fem hoftebøjer, samt også noget fokus på din core og på din lænd, så du virkelig får arbejdet og styrket alle musklerne i området. Men altså i dag har vi fokus på udspænding. Det her udspændingsprogram tager kun 5 minutter, hvis du laver hele programmet. Men det kan også være, at der er en af øvelsen, som du virkelig føler, at den her den føles rigtig, rigtig god. Og så kan du tage den med dig og lave den, måske dagligt eller endda flere gange dagligt i perioder. I den her video, der vil jeg starte med at vise dig de tre forskellige øvelser, og så vil jeg lave hele programmet sammen med dig. Det tager som sagt 5 minutter alt i alt. Så hvis du er klar, så lad os starte med introduktion til de tre øvelser. Vores første øvelse er et liggende hoftestræk, og det kan du lave enten på en sofa, som jeg viser her, eller på en seng. Den her sofa er faktisk en lille bitte smule blød og en lille smule lav til det helt fungerer, men det er det bedste sted, jeg lige har at filme det her til dig. Men hvis du vil gøre det på noget, der er lidt højere, så vil det være endnu mere optimalt. Så en god fast madras for eksempel er rigtig, rigtig god. Husk også at sørge for, at du er stabil, når du laver den her øvelse. Så lad være at komme helt ud til kanten med overkroppen. Hold din overkrop lidt længere inden, det skal jeg nok vise om et øjeblik, så du ikke risikerer at falde ud. Og det er jo især, hvis du generelt er faldtruet, eller har problemer med balancen, eller måske har nogle funktionsnedsættelser i forhold til at reagere på at trille ud, så er det altså rigtig, rigtig vigtigt, at du lige har sikkerheden med, især hvis du er højere oppe, end jeg kommer til at være, når jeg viser øvelsen her. Jo strammere du er, jo mindre vigtigt er det, at den her, sofaen eller seng, eller hvad du bruger, er høj. Men jo mere fleksibel din hoftebøje er, jo mere plads har du brug for til at få et fuldt stræk. Det viser jeg her. Så min anbefaling er, at du sørger for, at din overkrop er sådan relativt langt inde, sådan så du ikke ligger helt ud til kanten med overkroppen, men at du så til gengæld prøver at flytte dine hofter ud til kanten. Så hoften må gerne være helt ud på kanten, og den, man nærmest også godt, den ene balle må gerne nærmest være sådan lidt ud over kanten, hvis du virkelig vil have et stort og dybt stræk. Du kan godt, hvis det bliver for meget, have hoften inden, så får du også lidt mindre stræk. Så for at du er komfortabel, så gerne have lidt støtte i nakken eller lignende. Som sagt, flyt hoften ud. Og så vil jeg gerne, at du strækker knæet og lader benet falde ud til siden her. Som du kan se her, så rører min fod jorden, og jeg kunne godt have gavn af at komme endnu længere ned med min fod her, fordi jeg har ikke super meget stræk på, selvom jeg kan mærke et lille stræk, så er det ikke sådan specielt intens. Hvis dine hoftebøjer er stramme, så vil du ofte sådan have foden svævende her, fordi at du mærker strækket, eller fordi strækket sætter simpelthen din muskel i spænd, og så er det så langsomt, at tyngdekraften, der trækker i din fod, vil give dig et godt stræk. Det du kan gøre, hvis du ligesom mig er lidt begrænset her, så kan du tage modsatte ben igen, sørg lige for at være højt nok oppe, til du ikke glider ned. Og så kan du trække det her modsatte knæ op imod brystet. Og det vil igen give dig lidt mere øgestrækket på hoftebøjen her. Lidt mere. Så det her, det er sådan en strække, det ser ud. Og jeg anbefaler, at du holder 40-60 sekunder på hver side, inden du går videre. Det var egentlig det. Som sagt, hvis det føles som om det her stræk, det bliver lidt for voldsomt, når hoftene er ud over her. Enten hvis du føler, at du er ved at falde ned, eller hvis du bare føler, at det er for meget stræk, så kan du altså lige flytte hoften ind, og så bliver det helt automatisk lidt mindre stræk, fordi noget af dit ben tager noget af vægten. Fordi den måde, dit ben, altså bagsiden af dit lår, kan man sige, støtter på kanten her, det vil tage noget af vægten fra dit ben, og så det vil simpelthen på den måde tage noget af strækket væk. Så det kan være en god måde at få strækket på, men uden at det bliver lige så kraftigt.
Vores næste øvelse, den foregår her på måtten, og du kender den måske allerede. Det er et knælende hoftestræk. Du kan lave den på flere måder. Enten kan du lave den her på måtten alene, eller du kan lave den med foden oppe på en sofa eller andet, der kan give dig et ekstra stræk. Jeg vil så bare sige, at hvis du bøjer knæet i den her øvelse, så får du altså rigtig meget rectus femoris og quadriceps stræk med. Og det er ikke lige det, vi arbejder med i videoen i dag, så der vil jeg ikke vise den her version. Jeg anbefaler, at du enten har en pude under knæet, eller at du folder en yogamåtte, som jeg gør her, bare for ikke at have alt for meget pres lige på knæskallen, som kommer til at være i jorden i de her 40-60 sekunder, som du holder strækket. Så placer de knæ her på måtten, placer den anden fod foran, som du har ca. 90 grader i begge knæ. Jeg anbefaler, at du laver den her øvelse med overkroppen oprejst. Nogle vil måske synes, at det er mere behageligt at gøre det lidt foroverbøjet. Så 90 grader i begge knæ. Og så vil jeg bede dig om at prøve at lave det, der hedder et posterior tilt. Det vil sige, at jeg vil bede dig om at aktivere dine mavemuskler. Og forestil dig, at hvis du har dit haleben her bagpå, så forestil dig, at du trækker dit haleben sådan ind mellem ballerne. Så dit lændesvej bliver udlignet, din lænd er helt lige. Og det alene, især hvis du har stramme hoftebøjer, vil gøre, at du kan mærke et stræk her på forsiden allerede. Hvis du gerne vil øge det stræk en lille smule mere, så aktiver ballen her på det ben, der går lige ned, og det vil øge strækket her endnu mere. Og det er simpelthen sådan her øvelsen ser ud. Du kan placere dine hænder på hoften, træk vejret dybt, og det er vores knælende hoftestræk, der giver igen rigtig godt stræk her på psoas og iliacus. Og der vil også være noget kvalitetsstræk, men så længe at knæet kun er bøjet i 90 grader, så er det primære fokus, altså her på iliopsoas, som de hedder samlet de to her. Til vores tredje og sidste stræk, så vil jeg bede dig at komme hele vejen ned på maven her på måtten. Placer hovedet med ansigtet nedad, placer hænderne lige ud på brystet, og klem albuerne ind til kroppen, så de ikke er herude at svæve, men de flugter med kroppen. Herfra vil jeg bede dig om at tage en dyb indånding, og så løfter du først hovedet, så brystet. Prøv at slappe af i ballerne, slappe af i benene. Og enten så kan det være, at du bare skal hertil, hvis du har super stramme hoftebøjer, kan det godt være, at det her det er rigeligt. Det kan også være, hvis du har nogle forandringer omkring rygsøjlen, eller smerter i ryggen eller andet, at et lille stræk som det her er nok. Det holder du i 40-60 sekunder, så kan du komme ned igen. Eller det kan være, at du vil lidt længere op, så løfter du så højt du kan her på din vejrtrækning. Og derfra kan du så begynde at skubbe en lille smule med hænderne. Så for at holde hoften i jorden, så det vil ikke være der, du løfter hoften. Vi vil altså virkelig gerne have det der gode stræk. Du kan endda kigge op i loftet, hvis du vil. Og her får vi altså et rigtig, rigtig godt stræk på forsiden af vores hofte her. Et rigtig godt stræk til hoftebøjerne. Der er ikke noget rigtigt eller forkert. Find den, kan man sige, højde i det her cobra-stræk, som passer dig. Hold strækket 40-60 sekunder, og kom så hele vejen ned igen. Det var vores tre strækøvelser, og nu vil vi så lave dem alle sammen, og vi kommer til at starte her på sofaen med vores liggende hoftestræk. Og hvis du er klar til 5 minutters udstrækning sammen med mig, så er det det, vi gør sammen nu. Og vi starter her med det liggende hoftestræk på sofaen. Find dig på plads. Og kom ind i strækket her. Så alle stræk i løbet af videoen er 40-60 sekunder. Du kan se timeren her tæller ned fra 60 sekunder. Men hvis du kun når at indfinde dig og være med i 40 sekunder, så er det også helt fint. I øvrigt så vil jeg lige sige, at den her voiceover, den er lavet i efter produktionen, og at jeg oprindeligt optog hele den her udstrækning med lyd. Så du vil se, min mund den bevæger sig på forskellige tidspunkter i forhold til, hvornår jeg taler her på voiceoveren. Jeg tror ikke begynde at give mig ud, jeg prøver at lip-sync mig igennem. Jeg håber ikke, det er alt for forstyrrende, men i hvert fald så vil jeg lige komme med nogle kommentarer her på voiceoveren, når vi går igennem. Der er 10 sekunder tilbage her på første side. Og så skifter vi til modsatte ben, så flytter rundt og kommer over på den anden side. Modsatte knæ til brystet, strækker ud i hoften her.
og holder strækket igen i 40-60 sekunder. Når du hører den her countdown på 5 sekunder og minutter, det er afsluttet, så skifter du bare sådan så hurtigt, som du nu kan. Jeg vil ikke sætte en startlyd her, fordi jeg ved, at det er forskelligt, hvor hurtigt man lærer til at skifte position. Så bare tag dig den tid, du har brug for. Du behøver jo heller ikke følge med i mit tempo her. Du kan gøre det helt, som det passer dig. Vi er cirka halvvejs igennem strækket nu. Sørg for at trække vejret godt hele vejen igennem. Og prøv at slappe af for hver udånding. Det var det liggende hoftestræk, så nu kan vi mødes på gulvet her til et knælende hoftestræk i stedet. Husk at folde din måtte eller find pude, håndklæde, hvad du nu har lyst til at have under knæet, hvis du har behov for noget. Find dit posterior til, som er det her bagudkippede bækken, og mærk strækket der på forsiden af låret. Og hvis du har mere strækket, så spænder du i ballen og skubber frem foran her. Sørg for ikke at svaje i lænden, så aktiverer dine mavemuskler for at holde dig i den her position, når du aktiverer dine ballemuskler og skubber frem for at skabe det her stræk på hoftebøjerne. Vi er halvvejs igennem her. Igen husk at trække vejret. Vores hoftebøjer er forbundet til vores vejrtrækningsmuskler, så jo dybere og mere afslappet din vejrtrækning er, jo mere vil din hoftebøjer også blive udspændt og afslappet. Og så kan vi skifte side her, så skifte til modsatte ben. Tag dig tid til at finde ind i strækket her på den anden side igen, ligesom før, at have 90 grader i begge knæ. Posterior tilt her bagud, kippet bækken, mavemusklerne aktive. Aktiver ballen på bagerste ben. Hvis du har brug for mere stræk, og skub hoften frem. Mærk det der gode stræk på forsiden af hoften på det bagerste ben igen. Prøv at lade være og give efter ved at svaje lænden, så fjerner vi faktisk strækket fra vores hoftebøjer. Så hold dit bækkenkip, aktiver dine mavemuskler og skub fremad fra ballen. Vi er halvvejs igennem her, 30 sekunder tilbage. Og igen, træk vejret dybt ned i maven. Jeg ved, det kan være lidt ubehageligt, især hvis man har en meget spændt hoftebøjer. Men virkelig prøv at trække vejret dybt ned i bunden af maven. Og slap af på din udånding hver gang her. Og så kommer vi til det tredje og sidste stræk, som er vores cobra-stræk. Så kom ned på maven, stræk benene ud bag dig, hænderne tæt til brystet, albuerne tæt til kroppen, tag en dyb indånding og løft op her i din cobra. Og igen, der er ikke noget rigtigt og forkert, du kan løfte så højt, som det passer dig. Jo højere du løfter op, selvfølgelig jo mere stræk er der på din hoftebøjer, men find ud af, hvor du skal være. Og en ting, jeg ikke viste i instruktionen og heller ikke viste her i videoen, det er, at du også kan være i cobra-strækket på albuerne i stedet for. Så hvis det enten er lidt for hårdt på håndleden, eller hvis det er lidt for højt oppe, så kan du altså med fordel holde det at strække på albuerne. Og det er ofte rigtig, rigtig behageligt at være på albuerne, især hvis din hofte er spændt. Igen, sørg for, at din mavehofte ikke løfter sig fra måtten. Sørg for at holde navlen i kontakt med gulvet, sådan så at din hoftebøjer kommer på stræk. 10 sekunder tilbage her. Super godt arbejde. Jeg håber, at du fik strukket hofterne godt igennem, og du kan mærke, hvordan de er blevet løsnet lidt op. Og hvis du havde snærter eller gener fra dine stramme hoftebøjer, så håber jeg, at du kan mærke lige nu, at de gener er reduceret. Som sagt tidligere, så husk på, at du meget gerne må lave de her øvelser, eller i hvert fald en af øvelserne, dagligt, eller endda flere gange dagligt, alt efter at stramme dine hoftebøjer er. Når du har lavet øvelsen en gang og mærker bedring, så vil den bedring altså stille og roligt forsvinde, hvis ikke du bliver ved med at lave de her strækøvelser.
Og som jeg også sagde, det kan være, at du ikke kun skal lave strækøvelser, men du også vil have gavn af at lave styrketræningsøvelser. Og der linkede jeg til videoen tidligere, men du kan også finde programmet ned i beskrivelsen her under videoen. Hvis du gerne vil arbejde mere fokuseret sammen med mig, eventuelt en til en eller på et af mine kurser, så er det selvfølgelig muligt. Du finder også links til, hvordan du får kontakt med mig, ned i beskrivelsen. Og så vil jeg bare sige tak for nu. Det var en fornøjelse at have dig med, og jeg håber, vi ses igen næste gang. Hej!